Hej smuksak. Ja, Mette, hej. Det er jo Miss Kitty. Det er det. Og hun er så klar til nytår. Ja. Både med batager og en skøn, dejlig rød kjole. Ja, det må man sige. Det er jo, du kombinerer hjerternes fest med det nye år. Og det er julen, som fortsætter lidt ind i nytår. Okay. Så det er de varme takter. Uh-huh. Og det gør den røde farve. Og en lækker velourkjole med sådan en lille pop, ikke rigtig popper, men sådan en antydning og en hjerteudskæring. Og på en gang vind om, så vi kan se rundt omkring. Og den er dejlig at på, er den ikke det? Den er så skøn. Virkelig blød. Ja, en lækker, lækker, lækker kjole. Den kan varmt anbefales til nytårsaften. Og man kunne jo have en lille skørt på, så skal man vælge det korte. Eller man kan have den på sådan der. Og så kunne man jo også have et lidt bredt guldbælte på. Kunne man sagtens. Ja. Så bliver det rigtig nytår, ikke? Det er det. Ja. Så bedste farver. Her er det kjolen, der både kan du nytårsaften og juleaften. Det kan den. Nu kan det hele. Kan jeg se op i brystet, der er der ligesom sådan en lille knap, eller hvad? Næh, der er den bare syet sammen der. Ja. Jeg skal se det her, så den har en lille syning her, der gør, at brystet ser rigtig flot ud. Ja, den er flot. Ja, godt nytår. Godt nytår. Vi ses hos lille Malene. Det gør vi.